Velkommen til TV Mønsterfetten, som har foretaget nogle zigzag-bevægelser her ned ad Storegade fra Højers Konditori til Klipfiskebutikken og over til Guldspeden. Fordi, Jeanette Gødt, du har valgt at give stafetten videre til Carsten Petersen. Ja. Men inden du giver den videre, skal du lige fortælle, hvad det er, du har sat på. Jamen, jeg har sat et af de blink, min mand producerer, og så en saks for mit frisørhåndværk. Og jeg har valgt at give stafetten videre til Carsten. Ja. Fordi, dels fordi han hjalp mig med at få en krog ud af mine fingre på et tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Og så synes jeg, det er en rigtig fin butik, I har herinde. Og du laver nogle unika smykker af omkring Møn. Det kunne jeg godt tænke mig at høre noget mere om. Jamen, tak for det, Jeanette. Velbekomme. Jeg vil glæde mig til at fortælle lidt om, hvad det er, jeg går og laver. Jeg vil glæde mig til at høre det. Carsten, Jeanette, hun roste butikken rigtig meget. Nu sidder vi godt nok ikke i butikken. Vi har rykket ind i værkstedet, ja. Hvor der er alle mulige maskiner og degenoter og alt muligt. Ja. Men lad os lige høre, hvornår var det, I kom til Stege og lavede den her meget, meget fine butik? Jamen, min kone, hun startede butik over på den anden side i den gamle Pias Guldersøl, som havde stået tom i nogle år. Og det var, fordi hun egentlig gerne ville være sig selv igen. Det har vi prøvet før, så hun havde lyst til at prøve en gang til. Din kone er også guldsmed? Nej, hun er ekspedient og er god til at styre butikken med alle dens facetter. Så hun var bestyrer i Vordingborg af en butik, og det blev hun sådan lidt træt af ikke at være sin egen. Så hun spurgte mig en dag, om vi skulle det, og det sagde jeg nej til. Det synes jeg ikke var... Så altså, havde I jeres egen butik? Ja, jeg tænkte måske nok, at Stege ville blive for lille. Og hvor var du henne på det tidspunkt? Jamen, der arbejdede jeg i Nykøbing, på et guldsmedværksted i en forretning, og... Og Gitte var, min kone var ansat som bestyrer i en forretning i Vordingborg, men samme virksomhed. Og hun snakkede mere og mere om det, og til sidst så gjorde hun det bare. Og så fulgte jeg jo med. Det er klart. Så efter hun havde ligesom haft butikken på den anden side i nogle måneder, så blev lokalet, vi sidder i her, faktisk tomt. Og det er noget større? Det er jo noget større. Og det var jo så, fordi jeg var jo selvfølgelig begyndt derhjemme, og jeg skulle køre frem og tilbage, fordi der ikke var plads i butikken. Og så sker der bare det, at hun ringer til mig og siger, at hun har lejet et nyt lokal. Og så blev jeg overrasket over størrelsen, fordi jeg har virkelig meget plads. Så altså, det var sådan, at vi kom til her i 2017. Så kunne jeg godt tænke mig at høre, er Stege så for lille? Nej, det er Stege ikke. Det må jeg sige, vi har haft så forrygende travlt lige siden. Altså, ja, hele tiden. Og det kan jo være svært at være i sig selv en gang imellem, når man kan se, der kommer så meget. Man bliver jo så glad over, at det lykkes, og at kunderne, trods det, at man måske er bagud en gang imellem, ligesom stadig er glade og positive, men det er meget stor positivitet, vi møder her. Så det er vi glade for. Så hvad er det, du tror, du kan specielt, eller hvorfor har I den succes? Ja, det er jo svært at sige. Det er rigtig svært at sige. Vi prøver at forholde os positivt, åbne, og lytter til de ting, folk har at sige, når de kommer ind. Om det er et problem, eller om det er noget, de ønsker sig, eller de har nogle tanker, som de har rumlet med længe, så prøver vi at lytte til dem, og hvad er det, de vil have. Fordi skal jeg designe til en person, så skal det jo ikke være min smag. Så skal jeg ramme vedkommende smag. Og det er der, at det godt kan være spændende og at gå ned i, hvis man gider at lytte.
Og er det så hovedsageligt mønboere, eller er der også turister, der kommer, eller hvordan er det? Møn er jo det dejlige sted, hvor der er lokalbefolkning, der er meget glad for stedet her, hvilket jeg rigtig godt forstår. Her er mange turister, og vi har et pænt sommerhusområde, hvor der kommer en masse mennesker andre steder fra. Så jeg synes, vi er pænt besøgt af rigtig mange forskellige mennesker. Det er dejligt. Nu siger du, at mønboerne, de kan godt lide deres sted, og jeg kan se, at du har jo lavet noget, der er virkelig mønsk. Altså mølleporten hænger blandt andet lige der. Ja, det gør den. Det var tilfældigt, at vi fik lavet den på lidt opfordring i lidt stor størrelse. Ups. Men vi fik lavet den så pænt, vil jeg næsten sige, og med alligevel med fejl i teglene og sådan noget, så at folk blev begejstrede, og vi solgte den, så min kone sagde, det er noget, folk godt kan lide. Så vi gik faktisk skridtet lidt videre, og det er da, jeg tænker, vi har 17 små forskellige kugler i dag. Mønkugler. Til et mønarmbånd, som vi kalder mønkugler. Og det springer alt sammen ud fra vores tårn. Ja. Så derfor så har vi lavet byvåben, Møns Klint, Klintekongen, Alexandrinebroen og Dark Sky-kugler, og der er virkelig mange at vælge mellem efterhånden. Så det har været en succes. Hvis man nu gerne vil have det i guld, kan man så også få det? Selvfølgelig kan man det. hvordan laver du sådan en figur der? Sådan en mølleport for eksempel her, den starter med et stykke voks, som jeg har en lidt større klods her. Og sådan en her, den kan man faktisk skære i meget nemt. Hmm. Ja. Så kan man bruge kniv, man kan bruge fræser, boremaskiner og lige hvad man ønsker. Og så er det fantasien og ens tanker, der simpelthen vokser ud af den klods her. Du skærer simpelthen altså som en skulptør? Ja, det kan man sige. Ja. Jeg starter selvfølgelig med at gå over og tage nogle billeder af tårnet. Ja. Sådan jeg ved, hvor der er vinduer hen, hvor sidder hvad osv. Og så prøver jeg at ramme det så præcist jeg kan. Og så opstår der sådan en, som man så kan støbe derfra. Okay. Jeg kunne da godt tænke mig, at vi lige måske så hver enkelt, altså møn billeder, møn ting. Ja, vi kan da prøve at lukke sådan en her op og se, hvordan de er. Det er et armbånd, der hører en kuglelås til, mm-hmm. Så man kan lukke op. Ja. Og så, når man lukker den op, Så får man jo alle de her i hånden, som er... Kan vi se noget her? Ja, jeg fik ikke brillerne med. Men der har vi... Det er Klintekongen. Ja, det er rigtigt, ja. Og... Hvad har vi her? Møns Klint. Når man drejer Møns Klint-kuglen rundt, så kan man se en lille historie. Der er et skib på vandet, der er skov, og der er Klinten. Ja. Ej, det er fint. Hvor lang tid tager det at lave sådan en, altså? Ja, det kan faktisk tage fra nogle timer til halvanden dag eller et eller andet, fordi det handler om, hvornår er man tilfreds. Mm. Hvornår synes man, det ligner det, man tænker. Yeah. Og det er der, at man måske man skal gå fra det måske en gang imellem, så skal man sådan forlade stedet lidt og komme tilbage igen med fornyet inspiration. Og nå ja, der var lige det, der skal jeg have med, og så kan man lave det, og så ender man måske med et resultat, man er glad for, ikke? Hvad er det der? Det hovedet der? Ja, det tør jeg jo næsten ikke at sige, fordi jeg er jo ikke mønbor, men grønjæren. Aha, okay. Hvordan siger du det? Ja, det er en jæger, det kan jeg godt se. Der er forskellige udtryk, men... Og ved du hvad, nu må du altså undskylde, at jeg ikke har brillerne på, men det her, det er da i hvert fald skib. Det er mønfærgen. Mønfærgen. Ja, det er det der. Det er det der. Og her har vi Byfåbnet. Og Liselund har vi det. Og... Ja.
Og den her kan da godt se, hvad jeg har. Nå, ej, har vi også en Caminobænk? Ja, det har vi. Ja, ja. Hvad er det her? Ja, det er stenen, der er flækket heroppe, hvor vi kører ind i stege. Ja, det er med det røde hjerte inde i. Ja, ja, fint. Og vi har selvfølgelig mølleporten i en mindre størrelse der, det er klart. Ja. Og så har vi jo... Ups! Den her, den var jeg glad for, at jeg skulle lære. Vores blå... sortplættede sommerfugl, blå sommerfugl. Tror den hedder, ikke? Var det ikke sådan, jo? Sortplættet blåsommer. Ja, den er jo ude på Møns Klint. Ej, hvor fint. Ja. Vores sillerute har vi også lavet. Ej, ja. Og den her, den var meget svær at lave. Nu spurgte du til, hvor lang tid det tager at lave sådan en. Ja. Den her, det tog mig altså flere dage. Fordi det er et sejl fra en konsul i... Det står på den 1326, mener jeg kan huske. Okay. Og hvad historie er det med hensyn til Møn? Ja, det var jo et sejl, han brugte til, at når der skulle gå post her fra Møn til København, så skulle han jo forsejle sine breve. Og det her sejl, der står en hel masse rundt om det her. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var, men det var lige nøjagtigt alle de bogstaver, der står der. Der voldte mange problemer. For jamen, man skulle jo gerne kunne læse dem. Hold nu op. De briller, du har på, hvor mange gange forstørrer de? 5 gange. Okay. Ja. Ikke? Og så har vi jo selvfølgelig sådan noget som byvåbnet. Ja, byvåbnet. Ikke? Der, ja. Og Dark Sky, det er jo nogle stjerner selvfølgelig. Ikke? Ja. Og så har vi vores lille orkidé her. Gøgeurten, som står ude på klinten. Ja, hvor fint. Og til slut her Alexandrinebroen. Ej, hvor flot. Så man kan sige, at der er ikke plads til flere på et armbånd. Så stopper du, eller hvad man helst? Nej, det gør jeg. Jeg stopper da selvfølgelig ikke. Så længe jeg kan finde på, så gør jeg det. Mm-hmm. Den næste kugle, som er på vej, jeg har faktisk allerede solgt en af dem. Men den er ikke helt hvad skal man sige, klar til at lave flere stykker på en gang. Det er Torshammeren. Der er fundet en Torshammer, som jeg har lavet i meget, meget lille størrelse. Mm-hmm. Og jeg skal også på det der. Men vi fortsætter selvfølgelig. Så må man jo bestemme, om man skal bytte nogen af dem ud, eller måske kommer der en kæde på et tidspunkt. Ja, ja. Hvordan fandt du på at lave mønkugler? Altså, ja, hvor kom det fra? Jamen, det var tårnet her, som ligesom gjorde det, at der kom jo nogle mennesker ind og så det, og så sagde de, du skal også lave den her. Den har jeg så faktisk ikke fundet endnu, men det var en mønt, hun kom ind med. Og jeg har ikke set hende igen. Men det kan jo være, hun kommer nu. For den kunne jeg godt tænke mig at lave også. Men som fortæller mig om de ting, der er på Møn, det skal du lave, og det skal du også lave. Og så lige pludselig, der er jo mange ting. Mm. Så siger min kone, vi kommer da til at lave dem alle sammen. Og hvordan samler man dem? Ja, det gør man på et armbånd. I gamle dage, da jeg var ung, så var det charms, det altså man hængte på der. Ja, ja, ja. Så det er en ny form for charms. Ja, det kan man jo sige. Det kan man sige. Den læner sig jo selvfølgelig en hel del op af andre ting, som du har kunnet få. Der findes jo troldekugler, som faktisk ligner det her en hel del. Men som ikke omhandler Møn, jo. Mm. De er bare sjove. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan du er blevet guldsmed. Altså, er det noget, du har drømt om lige siden du var helt lille? Nej. Nej. Det lå ikke i kortene? Nej, det gjorde det ikke. Eller i familien? Nej, heller ikke. Min far, han har arbejdet, eller gjorde på det tidspunkt i hvert fald, som anlægsgartner. Og i Præstø skulle han anlægge en græsplæne. Og det var hos Søren Borup. Der havde han ikke forretning dengang. Det var... Ja, det er dagen med mange år siden, men... Og der Søren Borup, hvad lavede han? Hvad var ja, han havde eksport til Europa af sølvsmykker. Mm. Mm. Og da min far gik ud i haven og skulle holde pause, og så kommer han ind og siger... Hvad laver I? For de sad rundt om mit bord.
Det synes han var meget mystisk. Så han skulle lige se, hvad det var for noget. Og så kørte han jo hjem med de tanker, at det var lige noget for Karsten. At lave noget. Men det, han var sølvsmed? Han var nemlig sølvsmed. Mm-hmm. Det er rigtigt. Sølvsmed og guldsmed er ikke det samme. Nej. Sølvsmed, de laver kaffekanner, tallerkener og slår på den måde, presser sølvplader op til skåle og så videre. Søren Borup, han var så stoppet som sølvsmed i sit virke og begyndt som guldsmed. Fordi han nu havde en meget, meget teknisk tilgang til at lave sølvsmykker. Og det vil sige, at alle hans smykker var ligesom håndværket med fade og tallerkener. Det var meget med store hammer og flakjern, som det hedder. Flakjern, det er sådan nogle stykker jern, der kan være formet på forskellige faconer. Og det bragte han med ind i sine smykker, sådan at alle hans smykker, de var i virkeligheden smedet, som næsten man forestiller sig, en grovsmed står med en hestesko. Og det var den måde, han ligesom lavede noget specielt på, og havde en eksport til hele Europa. Og så hænger jeg jo så på der. Men når din far tænker, det kunne være noget for dig, har du ligesom vist, at du kan noget med dine fingre? Nej, men ja, det ved jeg ikke. Jeg har altid skilt alting ad, men det er jo ikke at lave eller gøre noget. Du kunne ikke samle det igen. Nej, jeg kunne ikke samle det igen. Men nej, jeg var måske lidt skrøbelig som barn. Og det havde min far lagt mærke til. Jeg var meget syg, og jeg kunne ikke som de andre børn. Jeg blev dårlig og sådan noget. Og det havde han selvfølgelig gået spekuleret over, hvad skal den knæk lave? Og så var det jo så, når han sad, at de sad derinde rundt om et bord, stille og roligt arbejde, så tænkte han straks, det var lige noget for Karsten. Ja. Ja. Kan du huske, hvad du tænkte, da han kom hjem og fortalte det? Jeg anede jo ikke, hvad en guldsmed var. Så jeg måtte jo nøjes med at lytte til ham, og så indvilligede jeg selvfølgelig at køre med ham derud. Og se, hvad det var. Så det gjorde vi jo. Hvor gammel var du? Jeg var 17. Mm-hmm. Jeg tog et år på handelsskolen for ligesom at fylde min tid ud, fordi han havde ikke plads til mig, mm-hmm. før den anden lærling var gået fra. Så jeg måtte jo ligesom udfylde tiden lidt, og så kørte jeg derop efter skole og hjalp ham, mm-hmm. for ligesom at holde mig til. Mm-hmm. Og det fængede. Og det virkede, ja. Ja. så jeg fik min læreplads, ja. Ja. Men du har været rundt og lære mange forskellige ting rundt omkring hos flere lærermestre, eller hvad vi kalder dem. Ja, det har jeg. Det har jeg kort tid efter, at jeg havde endt min uddannelse. Så viste der sig et job i Rudkøbing på Langeland. Og det tog både min kone og jeg over til. Og jeg startede på et værksted, som udelukkende lavede reparationer. Og det var jo ikke noget, jeg egentlig havde stiftet sådan en stor bekendtskab til. Så du fik lært, hvordan smykker skulle laves, så de ikke gik i stykker? Ja, det kan man sige. Ja. Det kan man sige, ja. Og lave nogle gode, jeg formoder, du hentyder til reparationsarbejde, ja, ja. At ligesom at etablere det igen, så det ikke går i stykker, ja. Eller måske endda rette op på noget, som andre har lavet på en lidt dårlig måde. Ja. Det kommer man desværre også tit ud for. Oftest er det jo selvfølgelig for at have sparet kunden for nogle penge. Mm-hmm. Så det er meget kreativt arbejde at være guldsmed. Altså, du skal finde løsninger. Ja. Fordi du nævnte, at folk kommer ind med deres forskellige behov, lyster, og du skal finde ud af, hvad det så er, der lige præcis er dem. Ja. Ja, ja, det er jo ikke altid, at folk ved selv, hvad det er, hvordan det skal se ud. De ved, hvad de har af tanker omkring det, hvad det skal gøre for dem. Mm. Og så har de måske nogle historier, som man kan hægte et eller andet på. Og så deraf kan man måske sige, er det livet? Hvis folk vil have livet,
så er det for mig en perle. Mm. Så kan man sige, at det har måske også noget med en overflade at gøre. Der er nogen, der kan lide havet, så prøver man da selvfølgelig at bygge havet ind i. Altså. Og sådan er det jo med symbolske ting i vores tilværelse, at vi søger dem, vi samler dem. Så kan man få et smykke, så gør man nogen glad. Og nu siger du symboliske ting, ja, fordi hvad er det, smykker gør for en? Ja, hvad gør de for en? Jeg havde en for et stykke tid siden, som sagde, at jeg skal ikke have et smykke, der er så prangende. Jeg siger, hvorfor ikke det? Det er da lige det, du skal. Du skal have et smykke, der viser, hvad dine tanker og hvordan dit liv ser ud. Og nogen skal kunne komme og sige, det er da lige dig, det der. Det er der, at du får en ydre accept kommende til dig, og det er det, du skal bruge dit smykke til, og det er derfor, man bliver glad for sit smykke. Fik du hende overbevist om, at det var det, hun skulle? Ja. Og hvordan kom vi frem så til, hvad altså i vikingetiden, så var det sådan en stor plade her, som måske også beskyttede simpelthen maven, ikke? Altså det var et smykke, ja, også. Ja. Så hvor lander I henne? Hvor stort skal det være? Og hvad finder I ud af? Vi lavede faktisk en temmelig stor perlering til hende. Og det var også den med livet, nemlig. Ja. At perlen symboliserede livet for hende. Og så satte vi nogle andre ting på den, som kærlighed. Vi lavede et lille hjerte, og vi lavede en lille firkløver for held. Og så var det hele omkranset af nogle tråde, som... Var hendes bolig, det var redden til perlen, til livet. Så det er meget personligt. Og derfor fik hun en pænt stor ring, som hun måske ikke kan have på, når man skal have handske på, men hun kan i hvert fald vise den frem. Ja. Så det er meget personlige smykker, du laver? Ja, jeg laver også mange andre ting. Jeg laver også funktionelle ting. Og igen er det jo... Hvad problemet er for kunden, og det kan selvfølgelig være rigtig mange ting. Hvad er for eksempel funktionelle smykker? Jamen funktionelle smykker, det kan jo være, at man gerne vil have et smykke, som ligesom ikke er prangende, men måske bare symboliserer noget. Og det kan være en fødselsdag, det kan være en samleverske, det kan være, at man synes, man har været heldig med en operation, eller man har været syg, og så skal der simpelthen noget symbol på det. Der skal en dato på måske, der skal skrives et årstal, eller noget af den stil, så får du noget andet. Men noget, som du skal holde for dig selv. Og ikke noget, som du behøver at få nogen accept af udefra. Og derfor så har det den funktion, at det minder dig selv om den begivenhed, eller glæde, du har haft. Der hænger noget specielt deroppe. Hvad er det? Du kalder det lidt din guldgruppe eller din bank? Ja, det er min bank. Det er min smykkebank. Alle de modeller, jeg har lavet gennem hele min tid, faktisk. Dem har jeg forme til. Og sådan nogle form sprøjter man voks ind i. Og dem har jeg så hængende derovre på tavlerne. Som voks. Og det betyder så rent faktisk, at jeg kan tage en blomst fra den ene model og sætte den sammen med en fatning på den anden, og så kan jeg faktisk med en lille loddekolbe varme de her ting sammen, så kan jeg modellere en helt ny ring. Mm-hmm. Og så er det fantasien igen, der bestemmer, hvor vi skal hen. Carsten, du nævnte perler i den der speciel smykke, du lavede. Altså, hvor får du perler fra? Hvad er det for perler, du har? Jeg har perler fra området kysten ud fra Japan. I Japan har de en strøm af varmt vand, som har en kvalitet, som gør det nemt at dyrke perler i store produktioner. Og når jeg siger dyrke, så er det jo fordi, man poder muslinger. Man påvirker dem simpelthen til at beskytte sig selv, og så producerer de perlemor. Og der kan jeg jo vise, at jeg køber nogle meget specielle perler, som
Hold da. Jeg igen leger med, og perlen bestemmer sådan set næsten, hvad jeg skal komme på. Hvor sætter perlen op til et eller andet, og hvor inspirerer den mig? Og det er jo sådan nogle... Der er også nogle sten i, der skiller. Nogle perler, man kan få i alle fasonger. Hold da, ja. Mm-hmm. Så dem køber du derovre fra? Ja, det gør jeg. Jeg har selvfølgelig en dansk agent, som gør det lidt nemmere for mig. Mm-hmm. Som kommer og viser mig, og så plukker jeg dem, jeg godt kan lide. Så det er jo ikke noget, du laver i en form. Der sidder du og bukker, og hvad gør du? Ja, det var den modelbank, som gør sådan noget her levende, hvor jeg kan sammensætte fatninger, blomster og grene, og det kan jeg alt sammen modellere i voks, og så kan jeg støbe det. Så det, man får et smykke, som ikke er lodet sammen af 100 dele, men som er én del, hvilket jo gør den mere robust. Ja, så der er vi tilbage til det der med, det skal ikke gå i stykker. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Hvordan er det med guldpriser og sådan noget i dag? Altså, er der nogen, der kommer og får smeltet om og får... Ja. Ja. Fordi det er dyrt at købe guld. Ja, guld er forholdsvis dyrt. Det er jo svært at lave en ring under 5.000 i dag. Altså, og vil man lave noget virkelig specielt, så kommer vi noget deropad. 20.000 kan vi sagtens ramme. Det er kun et spørgsmål om hvad man putter i og på og gør ved. Mm. Så ja, der er mange, der kommer ind med deres guld, og det kan vi jo bruge. Mm. Vi er så heldige, at vi kun bruger, brugt guld, at vi genbruger guldet og recycler det på den måde, så det kører om igen, så vi ikke belaster naturen på nogen måde. Det er bæredygtige smykker. Ja, det kan man sige, og det er vi faktisk også glade for i de her tider her, at det kan gå den vej. Ikke? Ja. Så ja. Har du et eksempel på en indfatning, du har lavet? Ja, det har jeg også. Det har jeg. Jeg har lavet en ring her, som vi kalder lagunen, med vandbobler. Carsten, jeg kunne spørge meget mere, men det går jo ikke. Altså, vi skal have stafetten videre ud i verden. Ja. Og jeg er spændt på, hvad du sætter på den, om du sætter noget på den. Jo, jeg skal nok finde noget. Nå, men nej, det handler om, hvem giver du stafetten videre til? Jamen, jeg tænker jo her meget på en ung dame, som hedder Pernille Holm, som hjælper Hannes butik, som er Hotel Møn. Hanne og Jesper driver den, og Pernille, hun giver virkelig sit besøg med dernede. Og jeg synes, at hun er et ungt menneske, som er yderst flittig og virkelig arbejder for den sag, som hun formentlig en dag skal overtage, tænker jeg. Og flittig, det må jeg sige, det tror jeg også, du er i den grad. Og sikke en gave, du er for Møen med alt det her specielt, du skaber. Tak for det. Tak.